I dag, der skal vi bare lave noget mega nuttet. Jeg har været i gang med at sy baby body stocking. Og alt i små størrelser, det er jo bare sødt. Denne her baby body stocking blev jeg inspireret til at lave, fordi vi fik det her fantastiske stof. Det er en jersey fra Art Gallery, og hvor der simpelthen er fire forskellige paneler på en bane. Så muligheden for at lave fire forskellige ting i nogle rigtig søde farver, og så sætte sammen med forskellige andre jerseystoffer. Her der brugt en med bamser, og jeg har brugt noget stribet, giver altså muligheden for at lave nogle rigtig søde bodystockinger. Men jeg vil guide jer igennem, hvordan vi syr bodystockingen, og mønstret jeg har brugt, det er minikrea, den der hedder 11411. Og det er den klassiske amerikanerlukning, hvor den sådan løber hen over skulderen, og med knapperne hernede i bunden. Og jeg har lavet mønstret og klippet, og det består af et forstyk. Og det ser lidt sjovt ud, det her forstyk, fordi de har det her lange vinger, der skal blive til A-lukningen. Og jeg har et bagstyk, som er lidt højere op i nakken, den måde kan vi kende forskel. Plus den har den store bue hernede bagpå, hvor den forstykket har den lille bue. Og så to ærmer, og så har jeg skåret noget strimmel til at lave kanterne med. Så lad os sætte i gang med symaskinerne. Jeg starter med at overlock, og den første søm, den er faktisk ikke ret lang. Det vi lige skal starte med, det er bare lige at sy et lille stykke i vores venstre sidesøm, så vi får denne her bane lavet til en lang tur, når vi skal sætte vores bånd på. Så det første søm, jeg syr, er simpelthen det her lille stykke på sidesømmen. Så bare lige sådan små 5 cm i den venstre sidesøm. Så jeg samler lige sømmen her, og så er det simpelthen bare lige sådan et lille stykke, vi skal sy. Så det her lille stykke har jeg syet i min sidesøm, og det betyder jo nu, at hele det her forløb er en lang streg. Så skal vi over til cover stitch maskinen. Og hvis ikke man har en cover stitch maskine, så kan tingene selvfølgelig også foregå på en symaskine. Men her vil jeg nu lægge mine ærmer op for neden. Og det gør jeg i og med, at det er sådan en lille størrelse, vi sidder med. Hvis jeg havde syet ærmerne sammen og skulle sy rundt i det her, det er stort set umuligt at komme rundt. Så jeg lægger ærmerne op, mens de stadigvæk er flade i bunden. Coverstitch-maskinen er sat op til 2 nåle, og her med den smalle afstand, fordi det er en let, fin jersey, så skal vi ikke have den store afstand imellem nålene. Og jeg bukker her 2 cm om på bagsiden. Og så er vi klar til at sy her hen ad. Og vi kører direkte ind i næste ærme. Og når jeg kører ud her med coverstitchen, så kører jeg lige ud i min sutteknud, så jeg ved, at min coverstitch er klar for start næste gang, jeg starter op. Så har vi coverstitchet her, og den ligger fint kantet på bagsiden her. Så er ærmerne lagt op. Så skal vi have monteret en tape binder, fordi jeg har valgt at sy båndene på bodystocking med en tape binder. Og de her bånd kan selvfølgelig også syes på en symaskine. Hvis jeg syede dem på symaskinen, ville jeg først sy dem på sådan her med en ligeudstikning. Så vil jeg vende rundt sådan her, og så vil jeg sy med min tvillingenål nedover. Men alle de her arbejdsgange, det gør coverstitchen i en arbejdsgang, når den har tapebinderen på. Så jeg monterer min tapebinder,
Og hvis det er noget, I vil gå mere i dybden med, så kan I se en af vores andre YouTube-film, hvor vi detaljeret fortæller om, hvordan den skal justeres ind. Så er jeg klar til at skal sy båndet på rundt i kanterne. Og jeg starter altid med den tur, vi har nede i bunden. Det er den længste tur, og det er derfor, jeg ved, der har jeg en frisk, ny, lang strimmel at begynde på. Det er lidt nemmere at overskue de små stykker og vurdere, om man har nok strimmel tilbage. Så jeg starter hernede ved min højre sidesøm her, og så skal jeg så køre rundt i buen på bagstykket hen over den søm, vi har syet sammen, og rundt på forstykket og ud herover i den anden side. Og tapebinderen folder jo båndet for mig, så jeg skal sørge for at lægge stoffet ind til kanten her. Og så har jeg muligheden for at justere elastikken i båndet, i at jeg kan holde lidt igen. Altså her i de her, hvor det runder meget, der har jeg lige fat i strimlen her, så jeg laver lidt stræk i strimlen, så den ligesom holder lidt mere til i rundingen. Så jeg lige laver en lille hold i strimlen, så jeg lige får den til at smutte lidt mere til rundt i rundingen her. Jeg er selvfølgelig lige tungen lige i munden her at få styrt stoffet ind i, men det er dejligt, at tapebinderen den folder båndet for mig. Så har jeg kørt tapebinder hele vejen rundt her forneden, hen over min lille sidesøm, rundt, og da jeg kørte ud, så fortsatte jeg op i halskanten. Så man kan simpelthen køre i strøm her. Man fortsætter og herover på bagstykket. Sådan her. Så jeg har en lang strimmel. Jeg har kørt alle de kanter, der skal have bånd på. Så nu kan jeg så skille det med her. Sådan her. Så skal vi have lavet vores skuldersøm. Og den her A-lukning. Der er nogle markeringer på mønstret, som jeg lige har lavet her med små hak. Og der skal vi have ryggen oven på forstykket. Så jeg ligger her hak på hak, altså ryggen oven på forstykket. Og det er der, vi får den her fine facon ved en A-lukning. Det samler jeg lige med nogle af mine kloverklips, så jeg har styr på det. Sådan her. Og så skal jeg så have mit ærme lagt på. Og der er også et hak midt i ærmet, som jeg så lægger oven på det hak, jeg har fra min forstykke og bagstykke. Sådan her. Så er vi klar til at overlock ærmet, og jeg har altså mit forstykke og min ryg, og jeg har ærmet her. Hvis man synes, det er for mange lag at holde styr på, så kan man på symaskinen lige sy skuldersømmen, altså ryg og forstykke sammen her med en lille stikning, så man har styr på skulderen, inden man skal sy ærmet på. En lille hjælpestikning gør aldrig nogen for træd. Og så her ind i overlockeren, og så er det simpelthen ærmerne, der syr på. Og her er det så vigtigt at få fat i min snip her fra bagstykket. Og lige nu kører jeg så i tre lag, så jeg har mit ærme og min ryg og mit forstykke. Og her kører vi så over den sidste snip. Så fik vi et ærme på. På den måde her, og vi har skulderen til at ligge hen over forstykket her. Så samme måde i den anden side. Så er vi klar til at sy ærme og sidesømmen, så vi simpelthen samler hele bodystockingen ned langs med ærmet og hernedover.
Og den ene side har jeg jo to udfordringer, for jeg har en kant hernede, der bare skal passe perfekt, fordi vi har lagt ærmerne op. Og jeg har en kant her, hvor vi har båndet på, som også skal passe perfekt. Igen, man kan godt gå ind og lave hjælpestikninger på symaskinen her. Gå ind og lige lave en lille hæftning, så man har samling på det punkt og hernede over. Men når jeg starter på overlockeren, så har jeg simpelthen lagt mine ærmekanter fuldstændig over hinanden. Og så starter jeg med at sy denne her vej. Så kører jeg ind. Og så holder jeg øje med, at nålene kun lige kommer ud over foldkanten. Der. Så har jeg syet helt ud til kanten. Så løfter jeg min trykfod og trækker stoffet en lille smule bagud, så jeg lige kan tviste det her. Sådan her. Hvis man får trukket lidt for meget, så trådene bliver lidt lange, så strammer man lige op her. Trækker i overloktrådene, så man får trådene strammet op. Og så kører jeg så tilbage, og det første stykke, der tænker jeg over, at jeg ikke vil lade min kniv komme til at skære i overlocken. Det kommer jeg selvfølgelig til her, hvor jeg lige tager snippen af her. På den måde får vi nu en lukket kant hernede, hvor der ikke er nogen overlock-tjavser, der kan travle op. Kommer vi herop til ærmesømmen. Og så skulle vi gerne gøre det samme, når vi kommer hernede over. Jeg vil godt lige have fat i min underste kant. En pincet, den er uundværlig. Og lige så snart jeg har nålene ud over kanten, stopper jeg sådan her. Løfter trykfoden, twister det lige rundt en gang, skubber det godt ind under nålene. Eventuelt lige træk lidt til. Og så. Og så skulle vi gerne have en fin overgang her. Der, og det samme heroppe i ærmesømmen. Så sådan får man sluttet flot af med overlocken i begge ender, og vi har ikke noget tjavseri her, der hænger og kan travle op. Der er lige en side søm tilbage, så er bodystocken færdig. Og denne her side søm har vi jo syet båndet henover, så der er udfordringen ikke så stor. Og så har vi den samme afslutning her ved ærmet. Og vi vipper rundt. Så! Tænk, at de har været så små, de unger, at de har kunne være i det her 6 måneders størrelser. Så fik vi lavet en fin body. Lagt op i kanterne. Og så er det klar til, at jeg skal sætte trykknapper i her i bunden. Og der har vi jo lavet en YouTube-film om, der fortæller, hvordan vi sætter trykknapper i på den ene og den anden måde. Så kom vi i mål med at sy en bodystocking. Og på det stof, vi brugte, jamen der er der jo så 2 paneler endnu. Til flere bodystockings. Og mønstret ligger op til for eksempel at lave med korte ærmer eller med en anden halslukning. Og en ting er, at man kan få 4 bodystockings ud af det her, men det vil også give en masse øvelse, fordi det er det, der skal til, for at vi får det her ind i fingrene. Det er øvelse, øvelse, øvelse. Rigtig god fornøjelse.